Hej skat. Hej baby. Hej. Hvad laver du? Hvad så? Ja, jeg må bare dokumentere den her dag. Det er 2 år siden vi har været sammen. Ja, tillykke. Ja, tillykke. Tillykke. Det er stadigvæk lækker. Baby. Hvad så? Hvorfor skal du filme? Kan du ikke slukke for det? Nej, det kan jeg ikke. Jeg bliver nødt til at dokumentere den her dag, og jeg har noget til dig. Ja. Er du klar? Smil. Smil. Hvad skal? Jeg har noget til dig. Hvad skal? Vil du ikke være min? Tand. Hvad er det? Frier du, eller? Har du lyst til at gifte dig med mig? Skal. Hvad skal jeg? Kom nu. Hallo? Dejligt, du har købt en ring til mig. Ja, ikke? Mener du det, eller? Ja, skal vi ikke giftes? Kom on. Jo, baby. Jeg elsker dig så meget. Jo. Jeg vil gerne være sammen med dig. Ja, jeg vil også gerne giftes med dig, skat. Jeg vil gerne være sammen med dig. Ja? Så tager vi ringen for fanden. Tag ringen. Baby. Tag den på. Ja, der... Tag ringen på. Den er rigtig flot. Skat. Det er bare ikke lige det bedste tidspunkt at gøre det på. Har du PMS, eller? Nej. Her, tag den lige. Tag den. Baby, jeg vil gerne snakke med dig. Okay. Altså uden det der kamera. Skat. Ej, det er vores store dag. Vi skal dokumentere det. Vi skal giftes. Skat. Skat. Jeg vil gerne sige det til